Abdi er 21 år og har lige fået foretaget en genomundersøgelse, som han nu skal have resultaterne af. Lægen forklarer Abdi, at den sygdom, han er blevet testet for, er konstateret negativ. Lægen har dog fundet ud af, at Abdi har en større risiko end normale mennesker for at få kræft. Carla er 23 år og har også lige fået foretaget en genomundersøgelse, som hun skal have sine resultater på. Carlas test var også negativ. I stedet har de fundet ud af, at Carla, i lighed med Abdi, har en meget større sandsynlighed for at få kræft end en normal menneske. Carla har en større sandsynlighed, end Abdi har. Abdi er 21 år og har lige fået foretaget en genomundersøgelse, som han nu skal have resultaterne af. Abdis test var negativ. Lægen mener ikke, at det er nødvendigt at fortælle Abdi om hans lidt større sandsynlighed for at få kræft. Carla er 23 år og har også lige fået foretaget en genomundersøgelse, som hun nu skal have resultaterne af. Lægen fortæller Carla, at hendes test var negativ. Carla har dog et muteret gen, der gør, at hun har en større sandsynlighed for at få kræft i den normale menneske. Lægen fortæller Carla dette, da det er vigtigt for Carla at vide, at hun har en større sandsynlighed for at få kræft end normen.